Nå, men det er den festival, vi kommer fra med nudie suits og hvad hedder byen? Fayetteville i det nordvestlige hjørne af staten Arkansas, tæt på grænsen til Oklahoma. Det lyder som langt, langt, langt ude på landet i USA. Er det det? Ja, det må man sige. Det ligger lige det der Ozark-bjerge. Ja. Det er meget, meget langt ude på bøgelandet. Lige inden det begynder at blive præg. Det er stadigvæk bjerge, men selvfølgelig, når man så kommer til Oklahoma, så kommer man til noget præg i noget. Så ja, det er bare langt ude på bøgelandet. Nå, Ozark, er det der? Fordi jeg husker for mange år siden, der var et band, der hed Ozark Mountain Daredevils. Nå. Det er før din tid. Ja, altså, nu var der nogen, der hed Ozark, Kansas. Ja, ja. Eller Ozarkansas hed det vel så. Ja, ja. Så ja, det er simpelthen lige der, det ligger. Ja. Og hvorfor er der en festival der så langt væk fra, tror vi, alting? Jamen, det er der jo, fordi der er nogle ildsjæle i byen, der har besluttet sig for det, men det ligger ikke særlig langt fra den by, der hedder Bensonville, hvor familien Walden bor. Og familien Walden kender man nok bedst som den familie, der ejer Walmart. Okay. Så der er nogle penge der. Altså, Walmart-familien giver en masse penge tilbage til kulturen. Ja, det der trilliard-billiard overskud, som de jo selvfølgelig har. Så der er nogle penge der i regionen. Mm. Og så er der så tilfældigvis nogle mennesker, som er tosset med amerikansk roots-musik, som har tænkt, vi vil da lave en fed festival her. Roots, det er sådan noget, du laver. Mm-hmm. Hvem spiller det ellers på den festival, sådan af mindre navne som dig selv? Eller? Jamen, hvem kunne jeg nævne? Der er ham, der hedder John Fulbright, som var på Turner Festival for nogle år siden. Han spiller hvert år. Så er der en meget fed duo, som på mange måder minder om de der, som hende, Gillian Welch og hendes mand, David Rawlins, der hedder The Honey Dewdrops. De spillede der. Men ellers så var der jo Mavis Staples, der var hovednavn. Okay. Sammen med dem, der hedder St. Paul and the Broken Bones. Og hende, der hedder Rhiannon Giddens fra North Carolina. Og den her Simon & Garfunkel-agtige duo, som hedder The Milk Carton Kids. Ja. Wow. Så du Mavis Staples? Det gjorde jeg i hvert fald. Det vil jeg ikke kunne klippe af. Selvfølgelig fordi hun er fed, men også fordi hendes guitarist der, Rick Holmstrøm, han er bare så sej. Og det var et super fedt show. Hun er jo 80, og det kan man godt mærke. Men det der band, de cykler bare afsted, og så står hun og glemmer lidt, hvor hun er, og fortæller vittigheder og sådan noget. Hun var enormt charmerende, må man bare sige. Jeg skal lige spørge, gav hun en ekstra nummer? Det gjorde hun ikke, nej. Jo, det er løgn, hun gav. Jo, det gjorde hun. Selvfølgelig gjorde hun det. Det gjorde hun, jo. Det var sidste sommer, eller forrige sommer hedder det nu. Jeg så hende i Malmø, hvor hun det sidste nummer står og siger, at hun kunne aldrig, at hun blev ved med at synge for os altid, og vi stod og klappede og klappede og råbte og skreg bagefter. Hun gav ikke ekstra nummer. Jeg tror, hun er helt færdig, og nu også brandvarmt den op. Ja, og så er hun jo 80 år, og en stor dame jo, så det er ikke sikkert, hendes knæ synes, det er så sjovt at stå op i meget mere end en time. Men altså, totalt sprællevende og grinede højt og fortalte jokes, som hun tydeligvis lige snappede op, fordi en eller anden fra publikum råbte et eller andet og sådan noget. Altså, noget af et livsstykke. Når vi siger Arkansas, hedder det så en sydstat? Ja. Fordi altså, hun har jo et issue med borgerrettigheder, og jeg tror, hun i hvert fald hendes far, Pop Staples, var ved Martin Luther Kings side, da han blev skudt i 68. Hvordan er det nu om dagen, at en sort kvinde, der har været med i borgerrettighedsbevægelsen, optræder i en sydstat? Er det et issue overhovedet mere? Det tror jeg godt, det kunne være, men ikke lige der på den festival, fordi... progressiv, eller det? Ja, det må man sige. Det er jo godt nok et meget hvidt hjørne af Arkansas, når man bevæger sig ned i det andet hjørne, som grænser op til Mississippi, så kommer der jo Delta og den slags, og også en større sort befolkning. Men det nordvestlige Arkansas, Bentonville, Walmart, det er meget hvidt. Men på sådan en roots festival, der er Mavis Staples selvfølgelig the queen, så hun synger for de frelste. Ja. Så der er slet ikke noget i luften der. Nu var jeg jo i modsætning til dig på Tønder, og der kom en masse amerikanere, der stort set hver en sagde et eller andet grimt om præsidenten. Ja. Hvad er det nu, han hedder? Trump. Ja. Den helt korte, den var, der var en, der sagde, you wanna hear a joke? Trump, siger han så bare. Ja. Derover altså sådan, altså det er jo sådan kulturelt progressiv og måske et andet lag end dem, der stemmer på Trump, men altså står de også og sviner deres præsident til på hjemmebanen? Nej, men det de gør, det er, at de siger i hvert fald, der foregår jo en masse ting i verden lige nu, som gør, at vi har brug for at samles, og vi skal holde sammen, og der hensyder de selvfølgelig også til, at deres eget land er
i noget kaotisk tilstand. Så der bliver talt meget om det, det gør der helt klart. Jeg skulle spille til sådan et radioshow, der også i forbindelse med festivalen, og der, det foregår på den måde, man bliver lidt interviewet, så giver man et nummer, ikke? Og der havde jeg lige læst en joke på Facebook, som blev serveret på et sølvfad til mig der ved interviewet, fordi jeg siger til journalisten der, eller verden, om ikke hun ville... Hvordan var det nu? Jo, jeg siger, nu fortæller jeg dig en joke, og så skal du svare, I don't get it. Så siger hun, okay, så siger jeg, Donald... Nej, så siger jeg, Greenland. Og så siger hun, I don't get it. Hvor til jeg selvfølgelig kunne svare, and you never will. Det synes jeg var enormt morsomt. Okay. Der fik jeg faktisk stående applaus for de der 200 mennesker. Så altså, de er også opmærksomme på, at Donald Trump han laver gakkede ting. Jeg har også set det modsatte i USA. Jeg har også set alle skiltene, hvor der står vote for Donald Trump. Så det er nøjagtigt lige så opdelt, som man har indtryk af. Det er i hvert fald mit indtryk. Ellers... Nu var jeg på Tønder, og det var første gang under det nye regime, hvor det ikke er sådan, at man skal købe billet til hver enkelt koncert. Ja. Rigtig fedt at være på Tønder. Men sådan en festival i Fayetteville ligner den Tønder på nogen måde. Det er roots-musik, hvis vi siger det som en stor paraply over det hele. Men ellers laver de festivaler på en helt anden måde derovre, end vi gør her. Nej, altså Tønder Festival kunne lige så vel ligge i USA. Ja. Men lige den her Fayetteville Roots Festival er jo halvt mad, halvt musik. Ja. Så musikdelen foregår inde midt i byen på nogle få udendørs scener, eller så i et stort konference, center. Men så maddelen foregår ud på en farm lige i udkanten af byen, meget fint sted, hvor så kører du simpelthen en billet til mad, og så kommer der sådan nogle stjernekokke fra hele USA, fra hele verden faktisk, og laver mad, og så går du simpelthen bare rundt med dit armbånd, og så æder du bare hele dagen. Og så er der nogle få orkestre, som så også spiller derude. Så altså, på den måde er det lidt opdelt. Måske minder det om Heartland. Jeg har ikke været på Heartland. Nej. Men det er meget cool det der med, at mad og musik står side om side. Nej. Jeg synes til gengæld, det så var ærgerligt, at det ikke var én stor festivalplads. Nej. For det var sådan noget med, at du skulle tage en bus ud til musik. Eller også videre til madområdet. Nej. Men altså, er det sådan, altså kører folk billet til maden, og så er de ikke interesseret i musikken, eller nogen kører til musikken og ikke interesseret i maden? Jeg tror, halvdelen af menneskene er kun interesseret i det ene, og ikke interesseret i en all-round billet. Så det er, der er helt klart folk, der kommer kun for at spise. Og det var også meget sjovt, fordi Fayetteville er en studieby, hvor der ligger en masse college baseball og basketball og fodbold og sådan noget. Så der bor en masse af de her typiske college-drenge og piger, som er flyttet ind i de her frat houses, du ved, som hedder sådan noget græsk gamma, omega og sådan noget, ikke? Hvad siger du, kollegier? Ja, kollegiehuse, hvor de flytter ud hjemmefra, og så er der en dame ansat til at lave mad til dem og gøre rent for dem, så bor de i de her huse. Og det er byen også meget fyldt af. Så sådan noget Desperate Housewives-udseende mennesker er der også mange af. Så det er sådan en sjov blanding af forskellige kulturer, den der by. Det er også en by, hvor den der Trail of Tears, den rute, som indianerne gik fra Oklahoma ned til Georgia, du ved, de blev marcheret hele vejen derigennem, og så døde de undervejs, de fleste af dem, ikke? Den går også igennem, så der er også masser af historie i byen. Der er enormt mange prominente musikere, der kommer fra Arkansas. Johnny Cash var fra Arkansas, og Levon Helm for The Band var derfra. Så der er alle mulige forskellige kulturer, der er ligesom møder den der mærkelige smeltedigel der i en relativt, for danskere i hvert fald ukendt, delstat. Ja, det må man nok sige. Jeg skulle lige til at supplere med musikerne. Og han kunne lige spille et saxofon. Bill Clinton, han er også fra Arkansas. Så okay, og Cash og... Nå. Ja, og du ved, Ronnie Hawkins, fra der havde The Hawks, der blev siddet The Band. Altså, The Band startede der i Fayetteville, Arkansas. Ja. Ronnie Hawkins havde et spillested, der hed Rockwood, som nu bare står uden for byen og bare har stået tomt lige siden. Det står der bare og er dødt. Han var derfra, han fik en pris i år. Og jeg er ikke sikker på andet end at Howlin' Wolf måske også var fra Arkansas. Altså, Arkansas, det er der ikke nogen, der kender til, men det er, fordi det er jo ikke der, de var, da de kom frem. Der var de i Memphis eller i Chicago, men der er mange store musikere fra Arkansas. Tulsa, som jeg kan se, ligger på den anden side af grænsen inde i Oklahoma. Det er lidt mere kendt for, hvad hedder han, J.J. Cale og Leon Russell og sådan noget. Men nu ved jeg ikke med statsgrænser der. Er det sådan ligesom Danmark og Tyskland, når der er grænser mellem Oklahoma og Arkansas, at det er to forskellige lande, og de ikke er så ens? Jeg har kun været i Oklahoma, kørt igennem meget kort, men jeg har da indtryk af, at der ikke er den store forskel på lige de to stater. Men til,
Oklahoma er vist nok der, hvor det jo så, hvor der begynder at komme noget præg. Og det er der, det tror jeg ikke, der er i Arkansas. Det er ikke mit indtryk i hvert fald. Så hvad skal man sige, sådan naturligt adskiller de sig fra hinanden, men jeg tror kulturelt er de nærmest ens. Okay. Så J.J. Cale, han kunne i princippet være fra Fayetteville. Ja, det vil jeg sige. Ja. Det tror jeg godt, man kan sige. Du sagde Leavenhelm, han er jo desværre død, men Amy Helm, hans datter, var hun ikke på Fayetteville? Jo. Jo, hun spillede faktisk lige efter os ved det der radioshow og havde sine unger med, som jo selvfølgelig er musikunger, så de var med ind og spille og fik selvfølgelig festivalens største bifald, den der knægt på 12 eller sådan noget, der var ind og spille trommer. Jo, hun er noget af en energibombe, altså. Hun selvfølgelig havde nogle fuldstændig blændende musikere med. Altså jo, det var sjovt. Det fede ved det der sted er, at de der mennesker, dem kender jeg fra, hvad ved jeg, internettet, og jeg har set videoer og alt muligt. Og det, man hænger bare ud. Der er, i modsætning til for eksempel danske rockfestivaler, så er der ikke det der med VIP-området og sådan noget. Alle hænger bare ud med alle. Det er klart, når Mavis Staples ankommer, eller ikke om det er klart, men så får hun sit eget område, fordi hun er 80 år, og alle vil snakke med Mavis. Så der bliver ligesom lukket af, men alle andre går bare rundt. Altså, ligesom vi ville måske også gøre i Danmark, hvad ved jeg. Men der er ikke ligesom nogen, der er too cool for school. Det er i hvert fald ikke min oplevelse. Altså, der vil jeg sige, Tønder, der kunne du opleve rigtige kunstnerbevægelser ud blandt publikum, men alligevel ikke så meget, fordi der er jo det kæmpe, backstage-område, hvor de jammer og hygger sig med hinanden. Ja. Så, men altså, der går stjernerne minus Mavis Staples ud og hænger ud med befolkningen og ser de andre acts. Ja, det gør de. Og så er der selvfølgelig, så lukrerer man også på det på en lidt sjov måde. Der er en flot gammel villa i byen, som bliver kaldt The Heartbreak House. Ikke The Heartbreak Hotel, men Heartbreak House. Som en eller anden betydningsfuld mand i Fayetteville har lavet house concerts i 30 år. Nu er han så død. Datteren har overtaget huset og har istandsat det. Der laver man så late night house concerts, og som du kan købe VIP-billet til. Der er kun adgang for kunstnerne og for VIP-gæster. Og der kommer alle kunstnerne så og hænger ud og spiser lækker mad og sådan noget. Så det er klart, der gør man så lidt ligesom på Tønder, der er et backstage-område, så bliver det der Heartbreak House ligesom backstage-området. Men det er jo også bare fedt, ikke? Fordi så spiller alle på kryds og på tværs i en dagligstue. Det er sådan set meget sjovt at se dem, der lige har stået på den store scene, så står de bare og spiller akustisk guitar over i de hjørne af en dagligstue. For eksempel, da du var der? Da jeg var der var det Milk Carton Kids, der spillede med ham, en fyr, der hedder Joe Purdy, som lyder som sådan noget tidligt Dylan. Og så spillede John Fulbright, spillede et set, og aftenen forinden, jeg ved ikke, om det var Amy Helm, der havde været der, men altså alle dem, der spiller der, går bare derover bagefter. Fordi der er gratis mad og gratis sprut. Okay. Og så kan de være der, når der er det. Hvad med jer? Kunne I komme til at spille sådan en dagligstue koncert der? After hours? Ja, det kunne vi sådan set godt. Vi gjorde det så godt nok et andet sted. Vi skulle have spillet i Heartbreak House. I stedet for så spillede vi på det gamle postkontor, som var blevet lavet om til en restaurant, så skulle spille den kælder. Men alle bands blev ligesom sat på sådan et after hours et sted. Men alle kan jo ikke. Der er jo ligesom kun tre koncerter i løbet af en aften. Og vi var der kun i 2 dage, så der var ikke, det blev ikke os, der skulle spille i The Heartbreak House, og spille ved et andet sted. Men til selve festivalen, ja, nu sagde du noget, men det er kongresscenter, og der er forskellige, måske spillesteder og sådan noget. Hvor, hvilken scene eller spillested blev I tildelt? Jamen, vi spillede på hovedscenen. Lørdag aften, som andet navn eller sådan noget på lørdag aften. Og så Mavis efter os. Nej, Milk Carton Kids efter os. Altså, jo, vi spillede der. Det var mega fedt. 2.000 mennesker, eller 3, eller mange, der nu er i det der kongresscenter der. Og de andre der, møbelhandlerne der, er det nogen, der er kendt derovre? Ja, fordi dig, ja, du kommer jo i tid og utid til USA, men det er jo stort, så kendte de dig for eksempel? De kendte mig på den måde, jeg har været der før. Ja. Og Smokey and the Mirror er for Fayetteville. Så altså, på den måde, nå, det er jer, der spiller med Brian og Bernice, som de hedder. Og så har vi jo efterhånden spillet der som relativt ofte i USA, så dem, der lytter til det her musik, kender mange af de folk, vi har spillet med. Så efter 10 år, så er det, nå, det der jer, i der Sentimentals, det der jer, der spiller med, og så nævner det de andre, vi har spillet med. Så ikke fordi vi er kendte navne, men vi bliver der genkendt, og de er så søde amerikanerne til at sige, hey mand, det var fedt, så de spillede og sådan noget. Så altså, der er nok ikke så mange, der genkender mig på Conan O'Brien, du ved, men altså, men de kan godt genkende os i de der små cirkler. Ja. Og årsagen til, at I får et job, det er de folk der, de kommer simpelthen fra den by, eller ja, simpelthen. Public demand? Nej, det var nok ikke public demand. Det var simpelthen, fordi vi havde lavet det her
Denmark-Arkansas-projekt, så det var jo oplagt, at den lokale festival, der skulle vi spille. Men altså, for eksempel tilbage i april måned, var vi jo i North Carolina og spille på den der Merlefest med vores kollega Anna Eggie, som vi lavede en plade med for nogle år siden. Og det var, jeg ved ikke, om public demand, men det er selvfølgelig, fordi vi lavede den her plade med Anna for nogle år siden, og Anna har jo så igennem 20 år opbygget sig et navn. Så altså, ja, der var vi så der og spille. Det var også med mega sjovt. Jeg ved ikke, hvem et eller andet. Kep Moe spillede samme aften som os. Han så jeg i sommer, han er fantastisk. Jamen, det var den samme, måde, den samme tur, ikke? Solo, ja. Ja, ja. Jamen, det gjorde han også der på Mørfest. Og der tror jeg jo også, Rhiannon Giddens var. Nej, det var sidste år. Hvem Søren var hovednavnene? Det er jo sådan Bluegrass og Old Time Festival, så det er jo alle Bluegrass-stjernerne der. Ja, du kan huske Peter Rowan måske fra gamle dage, og Brian Sutton der, supergitarristen. Sam Bush, mandolinist. Søren var mere. Jo, så hende her, Brandy Carlisle, var et af hovednavnene. Peter Rowan, var han til en af de festivaler, du snakker om? Ja, han spillede på Merlefest samme aften, hvor vi havde spillet om eftermiddagen, med sådan et fedt med mexicansk band, for det kan han jo selvfølgelig også. Jamen, han er fuldstændig blind. Han var der også sidste år, da jeg var der, og spillede med et andet band. Altså, det fede ved den der Merlefest er, så spiller man, eller det blev vi i hvert fald inviteret til, sådan en midnight jam. Lidt ligesom Tønders søndag aften, hvor alle kommer og spiller en sang. Så skulle vi gøre det i år. Og det var Peter Rowan så ikke med, fordi han jo er en gammel, gangbesværet mand, tænker jeg. Men ellers så hænger alle jo bare ud med alle der, og man spiller med hinanden. Og der bliver, det bliver meget sådan en folkemusikfamilie. Der er sgu ikke forskel på høj og lav i virkeligheden. Det hedder Merlefest. Jeg troede, at det lå et andet sted, og så det var Merle Haggard med Okie from Muskogee, men det er ikke ham, forstår jeg, at Merlefesten, som du har været med til, er opkaldt efter. Nej, det er opkaldt efter Merle Watson, altså den blinde Doc Watsons søn, og Merle, da han omkom i sådan en traktorulykke for mange år siden, så derfor lavede man en festival i hans minde, og nu er Doc Watson jo så også død. Ja. Så det er jo ligesom, det er de to, der ligesom fylder hele den der by af Wilkesboro, North Carolina. North Carolina. Så det er jo det er jo, ja, man, typisk akustisk musik, bluegrass, old time and fire. Men det sjove ved den festival er, at Doc Watson betingede sig, inden han døde, at der var de samme fem bands, der skulle have livstidsgig der på Merlefest. Der var 80.000 mennesker, så det er meget fedt gig. Så der er nogen, der hedder Donna and the Buffalo, Sam Bush, jeg tror faktisk også Peter Rowan, og to mere, som jeg ikke er klar over, hvem er, men som spiller der hvert år, fordi han ligesom givet dem et fast gig. Altså, det er da bare meget sympatisk. De her mine venner, de skal have et job på min festival. Altså. Hvad sagde du? 80.000 til den der Merlefest. Hvor mange er der til den i Fayetteville? Der er meget færre. Jeg tror måske, der er 7.000 eller sådan noget. Det, jeg tænker på, det er, når der kommer amerikanere her, de er altid vildt bjergtaget af, dels, at der er publikum, at publikum betaler, at der måske også er noget stat og kommune og sådan noget, hvor man får et billede af, at de går rundt derovre i USA, og der er ikke rigtig nogen, der gider at høre på dem. De vil jo ikke betale for dem. Det, så galt er det vel ikke? Jo, nogle gange tror jeg, det er. Altså, jeg oplever i hvert fald, at nogle af de steder, vores kolleger spiller derovre, og hvor jeg også selv samtidig skal spille, det er stedet, hvor jeg tænker, her kan jeg satme ikke spille, hvis det var i Danmark. Og så dagen efter, så spiller man for en 2.000 mennesker. Og det tror jeg noget at gøre med, at der er jo langt imellem stederne. Så spiller man fredag og lørdag de fede steder, og så skal du spille fredag og lørdag igen. Men hvad skal du så lave søndag til torsdag? Og du skal køre 4.500 km, så du er nødt til at spille et eller andet undervejs. Så det gør de bare. Og de piver ikke over det, og jeg tror måske nok også nogle af de der koncertarrangører, de ved godt, at de ligger lige midt imellem Chicago og Minneapolis eller sådan noget. De ved godt, jamen, I kører jo alle sammen igennem her. I kan få 500. Jeg ved, det er i hvert fald, det virker lidt som om, det er sådan, det er. Hvis man overhovedet får noget, de fleste spiller jo på døren. Og hvis du har et publikum, så får du penge, hvis ikke du har. Så synd. Jeg kan huske, en af de kvinder, der var med i Women's Circle-koncerten på Tønder, udbrød, this is not normal. Og igen med den på, at over i USA og det der dedikerede publikum, jeg tænker, publikum, hvordan er publikum i forhold derovre, i forhold til, hvordan vi er her? Der synes jeg faktisk ikke, jeg oplever den store forskel. Jeg synes egentlig, at med få regionale forskelle, så er publikum ret ens rundt omkring i verden. Der er selvfølgelig noget med, ligesom der er forskel på Københavner publikum og Ringkøbing publikum, så er der noget, der kendetegner englænder, og der er noget, der kendetegner hollænder. Men dybest set, så det der er på spil, når jeg optræder, og nogen lytter, det er jo meget den samme udveksling af et eller andet.
Så jeg oplever egentlig ikke, at publikum er så anderledes i USA. Det, der adskiller dem, er, at de, når de møder en ude på festivalpladsen efterfølgende, så siger de faktisk, hey mand, skide fedt. Eller så siger de bare ikke noget, hvis det ikke var godt, men når de synes, det har været godt, så siger de det. Det kan da godt være, at man måske ikke gør det så meget i Danmark. Ej, vi er lidt mere reserveret. Altså. Amerikanere, de er hammerne nemmere at komme i lag med. De er næsten ikke til at slippe af med igen. Eller, jo, det er de måske, men i hvert fald, det er sgu svært at komme udenom med amerikanere, der sådan godt gider at snakke med en. Ja, og så det, det er jo ikke kun, fordi de gerne vil snakke med en, det er også gerne, fordi de gerne vil fortælle om sig selv. Ja. Altså, det vil de jo rigtigt, og det er jo hyggeligt, det er fint. Men det er egentlig det, de gerne vil. Nej, tak for den fede koncert. Jeg spiller også, nu skal du bare høre mit band. Ja, okay, så lad mig da høre. Den havde jeg sgu ikke lige regnet ud. Mads, fortæl mig, det du ikke har fortalt, er det vildeste og det sjoveste, du har oplevet. Lad os nu tage Fayetteville ud over nudie-suitsene der, men hvad har du ikke fortalt mig endnu, som er fantastisk overfra? Jeg har ikke fortalt endnu, som er fantastisk derfra. Jamen, det ved jeg sgu ikke. Jeg tror, at noget af det, som tager røven på mig mest, når det sker, det er netop bare det her med, at så er vi færdige med at spille, så sætter vi os alle sammen det samme sted hen. Og så er man bare ligesom, så er det bare at hænge ud med familien. Ja. Det er da meget sjovt at være backstage samme sted, hvor Mavis' hold sidder, eller hvor Milkarton Kids' hold sidder. Fordi det er jo godt være, at der er en masse mennesker, der ved, hvem de er. Men vi hænger jo bare ud. De er også bare nogen, der spiller guitar og synger. Men hvad der var mest, jeg ved sgu ikke, hvad der var mest fantastisk. Jeg tror, det er meget sjovt, når vi har lavet det her vanvittige projekt, og så rent faktisk få måneder efter, at pladen er udgivet, så står vi i Fayetteville og kan se, at der står måske de første 50 mennesker nede foran, og kan sangene udenad. Det oplever jeg ikke så tit herhjemme egentlig, men det kan de der. Det er da ret flet. Det er da en ret fed følelse, altså. Jamen, det siger du, det skal man bare til Sverige. Der kan de også det der. Ja, okay, jamen, så må jeg se at komme noget mere til Sverige. Er der noget, du har med hjem, som festivaler herhjemme kan lære af, hvordan de gør over i staterne, de festivaler, Roots-festivaler, du kommer med til indimellem? Jeg synes, den her måde med at integrere ordentlig god mad i festivalens koncept, det jeg håber jeg vil brede sig endnu mere. Altså, jeg synes også, at danske festivaler er godt på vej, men jeg har ikke brug for flere festivaler med pølser og kakaomælk. Altså, det er de fandme gode til. Det er mere sådan en helhedsoplevelse. Og det der med at købe merchandise, det er jo fandme et helt musik-merchandise shoppingcenter. Altså, der er, den der del af det, der er rigtig mange lokale aktører. Det er der også hjemme. Men der er det mere de frivillige foreninger måske, der driver de der madboder og sådan noget der i forvejen. Men i USA synes jeg, de er gode til, at de lokale erhvervsdrivende, forstået som folk, der laver deres eget tøj, laver deres egne sæber og sådan noget, de også har boder der. Og det på den måde bliver lidt ligesom at komme på markedet i byen. Og det er vel også noget med at holde sig gode venner med dem, der har nogle penge, fordi jeg tror ikke, at der er noget delstats eller federal, der betaler noget som helst til sådan en festival. Der er ikke noget, der hedder Statens Kunstfond eller Staternes Kunstfond, hvor det hedder i USA. Nej, det er der vist nok, men det er ikke noget, man kan lukrere. Det er ikke noget, man kan regne med. Nej, der er det Walmart og The Walden Family og alle de lokale erhvervsdrivende, der smider penge i puljen. Altså, hvor vi jo herhjemme er heldige at være støttet på en anden måde. Men måske en gylden middelvej vil også kunne et eller andet, eller ikke en gylden middelvej, en mellemting, en blanding af de to vil være fedt. Altså, det kan vi jo lære noget af. Omvendt kan man sige, det som amerikanerne ikke har, som jeg jo ikke er misundelig på overhovedet, det er det der, at sikkerhedsnet er der ikke noget af, at du kan falde rigtig dybt. Okay. Altså, hvis du spiller, de fleste amerikanske musikere, de tjener ikke nogen penge ved at turnere. Fordi det koster penge for kapitalmesteren at turnere. Altså, hvad tjener jeg så penge ved? Det gør de ikke. Mm. Altså, så har de et andet job derhjemme, og så tager de fri i 6 uger for at tage ud og bruge penge på at turnere. Det er også en virkelighed. Det er sat med benhårdt, altså. Det kunne da være meget sjovt. Det kan jeg sagtens sige, det er ikke mig. Men altså, hvis man nu prøvede bare at gøre det sådan et år i Danmark og se, hvordan det ville gå, hvis vi selv skulle rejse alle pengene. Ja, det kunne da være. Det kunne være. Eksperiment. Ja. Jamen, man kan sige, at risikoen ved det er, at man så ikke kan komme tilbage til den, måske ikke kan komme tilbage til den model, vi har nu. Men altså, der er rigtig mange dejlige ting ved den model, vi har. Og så er der nogle ting, som bare ikke virker, som nogle gange godt kan virke lidt som en sovepude. Du ved, alle får alligevel penge, så skide være med, der kun er 25 mennesker. Det er jo selvfølgelig ikke så fedt, altså. Where next? Den næste bliver så New Orleans i slutningen af januar. Okay. Også med Smokey and the Mirror. Og så skal vi spille
i det meste af februar med ham, der hedder Stephen Fearing fra Canada i Skotland, England og Holland. God tur og gode ture og fornøjelse, men nu skal du forløbe rundt med det egne, ikke? Jo, nu er det Danmark resten af det her år. Og lige en afstikker til Tyskland. Og det er din danske plade, som jeg har oplevet der et par gange, hvor du klager lidt over, at du har ikke så mange chancer, så du er nødt til at snakke fændeligt. Det er en god måde at fortælle det på, at du har en masse historie at fortælle, men altså, når du står der og er havskår-agtig, er det noget, du står og finder på i øjeblikket, eller har du forberedt det hele? Altså, det er jo, det er jo, jeg så dig over på, hvad hedder det, Jam Days i Odense, hvor folk de skreg og griner, og er det ikke snart færdig med at synge den sang, så han kan fortælle det? Jamen, jeg tror, det er cirka 50-50, ikke? Ja. Altså, halvdelen af det har jeg jo forberedt, og så forsøger jeg jo meget at gribe noget, der opstår. Men altså, det der, nu har jeg faktisk efterhånden sange nok, men der på Jam Days i Odense, der fik, jeg havde 13 sange med til den Teams koncert, og jeg nåede at spille 6, fordi jeg snakkede så meget. Det var altså ikke planlagt, men det kørte ligesom så godt med det, så tænkte jeg, behøver sgu da ikke synge, de vil da hellere høre historier. Men altså, hvis du en dag står og fortæller for mig, og du kan se folk, de står, så standser du talestrømmen og synger en af de 7 sange, der ikke blev planlagt. Ja, men de vil jo gerne høre de der historier. Jeg oplever sgu nogle gange, at det er nemmere at fange dem med historierne end med musikken. Det er jo lidt uheldigt for musikken, kan man sige, men de vil enormt gerne høre de der historier. Det er også mit trick. Hvis jeg synes, jeg ikke har folk, så får de lige en historie mere, eller får historien på en lidt mere markant måde. Folk vil gerne møde en, har indtryk af, og de vil gerne høre historier. Men de også det over i USA, og jeg mener, altså, der kan du ikke stå og fortælle om din postbude bedstefar, eller hvem pokker du var, eller kan du? Ja, det kan jeg netop gøre. De vil enormt gerne høre. Og det er jo det samme, når vi kommer herover, amerikanerne tror, at vi skal også tage på ikke at snakke for meget. Nej, for pokker, I skal bare snakke løs. Fordi I vil da rigtig gerne høre om din bedstefar fra Fayetteville, Arkansas. Så altså, derovre, der snakker jeg lige så meget. Men de ved ikke, hvor roholdt det så rundt, det ligger vel? Nej, men det forklarer jeg dem jo. Altså, men de forstår jo... De forstår, ja, det er et lille sted og sådan noget. Ja, så forstår de jo, det er jo... De ting, der er sjove i USA, eller der er sjove i Roholdesovn, er jo sådan set også sjove i USA. Altså, jo, jeg snakker lige så meget. Jeg gør det ikke, når jeg spiller elgitar for nogle andre, så gør jeg det kun en enkelt gang løbet af aftenen, hvis hovednavnet derinde på midten skal stemme gitaren, altså, så er jeg meget god til at lægge mand. Jeg tager den lige. Og så synes folk jo, at de samme ting er sjove. Så det vil sige, at der går nogle amerikanere rundt og har hørt om Jungs hoved og Roholde sommer? Ja, det gør der i den grad. Ja. Han arbejder på en sang til sin datters bryllupsdag. Hun skal giftes i kirken med et pjok. Han mangler kun et ord. Rimer på farmands pige. Men nu løb kuglepinden tør for blæk. Han har gamle anekdoter over alle de sine noter. Ligger ud med sonette bare. Klimter ubehjælpligt på sin onkels gamle banjo. Han tænker på sin egen far. Det er ikke en særlig god sang. Det er ikke en særlig lang sang. Melodien minder lidt om kvinde min. Hun døde en novemberdag. Hvad den døde er svært at sige. Hvad rimer egentlig farmands pige? Der er ikke nogen i showbiz, der kan måle sig med Alice. Slet ikke nu var svømmandsbossen også død. Han har helt kop på sin træsko. En old school country macho. Sat mig ikke kerner i sit brød. Det er ikke en særlig god sang. Det er ikke en særlig lang sang. Melodien minder lidt om kvinde min. Hun døde i november.
på dage, men død er svært at sige. Hvad rimer egentlig på farmands pige? De holdt bryllupsfest på kroen. Jeg ville da godt lige have haft besked. Skid til helvede med den festsang. Kortet kan hun få en anden gang. Han tænder en smøger og lægger sig ned. Det er ikke en særlig god sang. Særlig langsom melodien minder lidt om kvinde min. Hun døde en novemberdag, men døde er svært at sige. Hvad rimer egentlig på farmands pige?